Godmorgen igen. Svæveflyvning er ikke en sportsgren, der måske plejer at skabe sådan de helt store overskrifter, men det blev der rådet lidt bod på i weekenden, da den 40-årige Jan Andersen blev nummer 2 ved VM i svæveflyvning, der foregik i Tyskland. Det var det bedste danske svæveresultat i mange år. Tillykke, og godmorgen og velkommen, Jan Andersen. Hvad skal der til for sådan at komme på medaljeskammen til verdensmesterskaberne? Det er svært at svare på sådan meget enkelt, fordi det er jo for det første inden for alt idrætten med verdensmesterskaber, der er det jo meget små marginaler, der gør sig gældende. Ja. Faktisk var det jo tæt på at vinde guld, ikke? Ja, det var meget tæt, det var det. Og i flere dage en dag, hvor jeg lå, det var en tysker, der vandt verdensmesterskabet, og han og jeg, vi lå og toppede sammen til sidst. Ja. Så du er måske virkelig lidt ærgerlig over, at det ikke blev guld? Nej, det er jeg ikke. Altså, jeg har selvfølgelig kæmpet for at få guldmedaljen også, men set i forhold til, da vi tog afsted hjemmefra jeg var afsted i 3 uger her fra slutningen af juli, så der var forventningerne, at med det felt, der var tale om et meget hårdt felt, jeg skulle deltage i, der ville det være fantastisk, hvis man kunne komme i medaljerækken, og det gjorde jeg så også. Du har jo fløjet i rigtig mange år, ikke? Jo, jeg har jo startet som 16-17-årig, og er i dag 40. Ja. Så ikke alene har du fløjet i mange år, men det er også noget med det hård træning, og meget træning, der skal til. Hvor meget tid har du brugt på det? Altså, jeg har brugt mest tid i mine helt unge år, fra jeg var 18 år, og så til jeg var i slutningen af 20'erne, i sådan cirka 10 år. Det hænger jo også sammen med, at på det tidspunkt, der har jeg ikke haft familie og de arbejdsmæssige forpligtelser. Der er du underdirektør i Arbejdernes Landsbank, og der har jeg rimelig tidskrævende job også. Ja, det har jeg. Altså, og har også familie med børn, så det er jo noget, der beslaglægger den fritid, hvor andre unge, som jeg var en 18-25 år, der kan gå op på en flyveplads i al sin fritid. Det gør jeg jo ikke mere, men... Nej, fordi jeg har ladet mig fortælle, at der er svæveflyvsentusiaster, der holder hele deres sommerferie på flyvepladsen. Ja. Så familien ligger der i teltet, mens faren flyver rundt. Det hører man jo også om. Ja. Det er jo sådan... det er en sport eller en hobby, hvor hvis først man rigtig får gejsten for det, så er det sådan, at man bliver helt afhængig af det. Altså, det er jo nogle fantastiske oplevelser, vi kan få, ikke? Vi skal have en lidt nærmere beskrivelse af det. Nu skal vi lige se, hvad det egentlig er. Vi har lige nogle billeder her af en kort svæveflyvetur. Så kan du måske lige forklare. Altså, man skal trækkes op af et rigtigt fly for at komme i luften. Ja, enten at motorfly, eller som vi ser her, et spil, som står nede i den anden ende af flyvepladsen, og med en stor trommel og en kraftig motor trækker flyet op, ligesom vi kender det også fra en drage. Og når man flyver løb, så starter man simpelthen op i luften og flyver hen over startlinjen, forstår jeg, ikke? Ja, altså det er så det, at når man så kommer hen til det konkurrencemæssige, altså sådan en slags kapsejlads, så... Nu lander den allerede igen der. Ja. Men så når man er slæbt op, det gør vi nu til konkurrencer med motorfly, fordi man mere præcis kan blive slæbt hen det samme sted alle sammen. Og der kommer vi så op i cirka 500 meters højde. Og så de termiske opvinde, som måske om lidt kan forklare mere, men det er altså varme luftområder, der stiger til vejrs. Altså, det hele svæveflyvning går ud på i virkeligheden, ikke? Ja, det er at finde de der... Ja, fordi alle, som har og alle, der har prøvet at kaste med en svævemodel, kan jo se, at den hele tiden taber højde. Ja. Og det gør vores også. Vi kan flyve mellem 100 og 200 km i timen på glideflugt, men vi taber jo hele tiden højde. Og så den skal vi jo så have igen, når vi skal flyve en lang tur, ofte op til 500 km. Og den måde, vi får den højde igen på, det er så ved at finde de her varmluftsområder, som stiger til vejrs. Vi kalder det termiske opvinde. Ja. Og det er sådan ligesom... altså, der kan man se også fugle kredse og også svævefly kredse ud i sommerlandskabet, og så stige op. Jeg har et billede mere her, som jeg ikke ved, om I kan få på nu. Jo, det har vi der. Og der ser vi en flyver her, men også et par andre, der ligger lige nedenunder. Ja, så det illustrerer meget godt det, jeg lige var inde på. Det her billede er også taget netop fra det område i Tyskland, hvor jeg lige har været nede. Ja. Og her er der tale om, at 3 fly ligger i sådan en termisk opvind, og jeg vil tro, at det er cirka med 3-5 meter i sekundet, at det stiger op, at luften stiger op, og flyene stiger med op. Ja, det er jo rigtig meget, faktisk. Ja, det er jo, i hvert fald hvis det er 5 meter i sekundet, så 300 meter i minuttet, det er jo næsten en hel elevator. Ja. Og der kommer man så op typisk i 2 kilometers højde, hvor der er sikkert mange seerne, der har set sådan på en god sommerdag sådan en blomkålsky, ligesom en blomkålshoved står på himlen, og det er typisk der, hvor de her termiske opvinde, de så stopper og bliver til
altså vanddampen, den bliver så til... Men når nu der altså, man også kan se på billedet her, altså alle søger jo hen der, hvor de termiske opvinding er, og når man så forstår man sådan ligesom en spiral går op. Ja. Er det rigtigt? Ja. Er det så ikke farligt, når der er en hel masse flyver lige på samme sted? Jo, det er det. Altså vi ligger jo stadigvæk, som på billedet her, flyver med omkring 100 km i timen rundt i de her cirkler og kommer tæt, så det er meget farligt, og vi gør jo også meget ud af i vores uddannelse netop at fokusere på sikkerheden. Og skulle der ske, og det hænder altså en sjældent gang, at 2 fly kolliderer, så har man faldskærm med alle sammen. Og du har aldrig været udsat for uheld? Nej, det har jeg altså ikke, men tænker meget på det, hvad man skal gøre i sådan en situation. Ja. Men du føler, at selvom der skulle ske et uheld, så kan du redde dig alligevel, fordi man kan hoppe ud med en faldskærm? Ja, det føler jeg. Ja. Din næste store udfordring inden for svæveflyvning, hvad er det? Ja, når jeg nu har fået sølvmedalje, så burde det jo være også at få guldmedaljen. Ja. Og nu er det sådan, der er 2 år imellem hvert verdensmesterskab. Og det er meget tidligt endnu at kunne sige noget endeligt om, hvordan det skal gribes an. Fordi for det første, så skal det være i Sydafrika næste gang, altså om 2 år. Og der er jeg ikke helt sikker på, at den periode, det skal holdes. Og så også det forhold, at det er på den sydlige halvkugle, at jeg kan komme med. Men det er noget, jeg vil undersøge nærmere med Dansk Svæveflyverunion, som... Ja, du siger sydlige halvkugle, det er noget rent praktisk, vi taler om, ikke? For det er ikke... Ja, det er det simpelthen. Ja. Fordi du har jo blevet støttet, skal vi sige, af Team Danmark meget i årenes løb, for at nå det her resultat. Jan Andersen, tak fordi du kom og fortælle os om svæveflyvning. Velkommen. Lykke med det. Jo, tak.